1,2 millioner mennesker fået konstateret coronavirus. Det viser tal fra Statens Serum Institut. Det er langt færre end i går, men det skal ses i sammenhæng med et rekordhøjt antal test. 11,9 millioner prøver ligger til grund for dagens tal. Det giver en smitteprocent på 10,3, som ikke er højere end i foråret. Der er nu 200.256, der er indlagt med covid-19. 7 flere end i går. Det blæser en halv pelikan. Det var lige godt grov. Jeg kan simpelthen ikke mindes, at det her vand sådan en uvejr. Nej, det var da lige godt grov. Jamen, hov, det bliver bager i morgen. Ja, det vil bare være dejligt.